Jamen, vi spiller rigtig godt i dag. Vi rammer måske tæt på vores topniveau, og det er sjældent, man kan gøre det i en første runde. Og det tror jeg skræmmer dem lidt. Jeg tror, sidst vi mødte dem, tabte vi faktisk med 16-16. Og det viser nok bare, hvor tæt det er i herredobbelt, at dem, der har en god dag, de vinder altså bare. Og det havde vi i dag. I stod og var rigtig glade her, inden vi tændte kameraet. Hvad er det for nogle følelser, I har? Ja, det er klart, at vi har haft en lidt lang periode med lidt op- og nedture. Vi havde et godt DM, slår Mathias og Carsten. Har spillet nogle kampe ned til EM, men ikke mod den modstand, vi møder i dag. Så det er rart at vide, at vi kan slå sådan et par her, som er på vej op, og vi slår dem endda stort. Så vi er rigtig glade begge to lige nu.